Jeg hedder Lotte Møller, kommer fra MyLife, og MyLife er en virksomhed, der har eksisteret nu i 10 år. Og i de 10 år har vi udviklet et stort undervisningsmateriale og uddannelser og kurser for skolelærere, pædagoger, vejledere i, hvordan man underviser børn i lige fra indskoling til mellemtrin til udskoling i det, der hedder personlig og social kompetenceudvikling. Og det baserer vi på nogle forskellige teorier og modeller, blandt andet positiv psykologi, noget der hedder social emotional skills, og så arbejder vi også med projektbaseret læring, altså det der hedder PBL. Vi har en meget stor del af unge mennesker, som ikke kommer videre i uddannelsessystemet. Nogle af de grunde til, at vi oplever, at det er et problem, er fordi, at man ikke arbejder med de personlige og sociale færdigheder og kompetencer, som gør, at børnene lærer sig selv bedre at kende, at de lærer at relatere sig til andre, de lærer at håndtere konflikter, de lærer at samarbejde, indgå i fællesskaber, og de får ikke et sprog, sådan som skolen er skruet sammen i dag. De får ikke et sprog for at forklare sig, fortælle noget om deres følelser. Så mange gange så bliver deres reaktioner, det bliver nogle udadrettede kropslige reaktioner, fordi de har ikke ordene til at beskrive, hvordan de har det. Så vi tror på, at det er rigtig vigtigt, at børn også lærer det her på linje med alle de andre fagfag, som regning og matematik og dansk og historie og sprog osv. Der er heldigvis flere og flere skoler i Odense, og også i andre kommuner, som begynder at bruge MyLife, fordi de kan se, at det gør en forskel. Fordi børnene bliver klogere på sig selv og kan indgå i nogle andre relationer med deres klassekammerater. Grunden til, at vi er her i dag, det er, at vi gerne vil støtte Ung Odense med den udstilling, de har. Og det, vi har valgt at sætte fokus på i år, det er hjernen. Hjernen er jo det allervigtigste. Styrer vores følelser, kommunikation, vores tænkning, hele måden at vise empati på overfor andre. Så den der forståelse er vigtig. Så vi har taget en masse opgaver med for at give dem en forståelse for, hvordan hjernen er bygget op og funktionen af hjernen, og hvordan de kan arbejde med det videre frem. Så kreativitetsøvelser, øvelser med sanssystemer og øvelser med at arbejde med kommunikation og problemløsning er nogle af de temaer, vi har ligesom med omkring hjernen. De unge får nogle værktøjer til, hvordan man skal begå sig, både verbalt, socialt, men også personligt, blandt andet på ungdomsuddannelsen, i foreningslivet, på en arbejdsplads, eller ja, faktisk hele vejen igennem livet, vil jeg sige.